selv på Facebook, så de kan holde øje med børnene. De kan blive venner med børnene derinde. Og så kan de jo se, hvis der dukker noget op på deres tidslinje. De kan være venner med deres børn på Facebook, hvis børnene altså gider det. De kunne få sig en computer eller en mobil, hvor de har Facebook på. Men ellers er der ikke så meget at gøre. Nej. Og de kan spørge deres venner, om de vil kigge på dem og hjælpe dem med fremlæggelser og oprette fake-profil og Ja, det er det, fordi at hvis forældrene ikke har Facebook, så ved de jo ikke, hvad der foregår på Facebook og hvad de laver derinde. Børnene har nok lidt ansvar, men de skal heller ikke fortælle deres forældre alt, hvad der sker i deres liv. Jeg synes ikke, det er børnenes ansvar. Jeg synes, det er forældrenes ansvar at kigge. Børnene, de kan ikke rigtig styre det selv. jeg vil sige ja og nej. Ja, det er det, fordi så bruger de jo al deres tid derinde, og så laver de jo ikke andet eller Instagram eller noget. Nej, de kan måske ikke være klar på det, klar på at få Facebook. Men ellers synes jeg ikke, det er usundt for dem. Jeg ved ikke, om det er usundt. Det er måske ikke så klogt, fordi de ved ikke rigtig, hvad de går ind til. Fordi hvis du går ind på sådan noget frækt noget,